alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi Driving Empire på min main account, som I burde vide. Eller det er faktisk ikke, fordi at hvis lige nu, og I kan se, jeg har mere end, ja, jeg ved ikke, en hel masse videoer, så er jeg kraftedeme heldig. Fordi at lige nu kan jeg ikke uploade så mange videoer. Så vi prøver at gøre den her ikke alt for lang, men det er lidt umuligt på samme tid. Ja, og i dag skal vi bare køre rundt og have det sjovt og tjene noget money. Og vi skal måske drifte lidt. Ja. Og hvad er der? Vi kender ikke engang hende der. Damn, vi er bare gang. Bro, vi kender ikke engang ham der. Oh shit, det er en pige. Nej, det er en mand. Thomas. Kør, Jonas, kør! Thomas. Ja. Hallo, det shout out to Bad Guys 2. Filmen ser fucking god ud. Ja, ikke? Jeg har set det nu faktisk. Jeg har set nogle trailers inden. Ja, sing. Den ser fucking god ud. Hvad så under jorden? Jeg kører stadig bare i min Bad Guys bil. Timo, skal vi mødes over ved starten? Fint, Timo, skal vi... Timo, skal vi vise en af vores bedste biler til dem derude? Ja. Timo, godt, så tag din bedste bil og kør over til starten. Nej, jeg resætter min karakter. Hvorfor det? Fordi jeg står fast. Ja. Jeg tager bare min Lamborghini Urus, eller så kan jeg tage en Audi R8. Min Lamborghini Urus, det er faktisk en okay bil, men så hurtig er den nu heller ikke. Jo, den kan køre næsten over 400, men ja... Den er ikke særlig god til at kunne starte op og skulle bare trykke til. Jeg skal jeg lækker. Jeg kørte så hurtigt, at jeg kørte ned i jorden. Ja! Jeg tænker bare lige at tage min... Tentoshini mama. Nå, men alle sammen derude. Det her spil, prøv det er ret sjovt. Ja, det er Driving Empire, by the way. Og YouTube, hvis du fucking, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er også lige meget, hvad det hedder. Men hvis du gør det der copyright mig, jeg kommer til at finde ud af, hvor du bor. Og stræb dig. Så ja. Hvem siger du det til? YouTube, hvis de modifier mig. Eller nej, de copyrighter mig. Ja, den der, jeg køber den der. Ja. Jeg er den, der har flest penge af os begge. Hvorfor køber du ikke et hus? Hvad? Hvorfor køber du ikke et hus? Ja. Jeg købte et hus. Hvorfor køber du ikke det for 300.000? Det synes jeg. Hvorfor køber jeg ikke det her? Du ved godt, at man kan have man kan få 12 biler parkeret. I det. Du ved, har du overhovedet 12 biler? Har du 12 biler? Jeg har 3 biler. Har du kun 3 biler? Hvorfor skal jeg købe dem her? Bare køb den Jeg køber ikke det der. 450. Du har allerede et. Oh. Du har et small. Det har jeg. Jeg tror, jeg har lyst til at spare til det her. Jeg har råd til det der. Ja. Men jeg sparer til den der Lamborghini Aventador. Eller så kan jeg købe den der Lamborghini Velardo. Nå, alle sammen shout out til det her. Nå, Timo, skal vi se vores biler? Timo? Alle sammen, ja, Timo kører lige på sådan et der fløjtagtigt. Så se vores biler, dem, jeg valgte min Lamborghini Urus, Timo valgte sin anden Lamborghini. Min Lamborghini. Hey! Må lige se dig? Du kan køre i min Urus. Ej, vi tager bare hinandens biler. Hvad? Så tjekker vi lige top speed på dem. Kæft, din er langsom. Hun er 41. Nej, skulle du fucker. Ej, din kører så hurtigt, at jeg kørte under jorden. Virker ikke det her pæs? Nå. Skal vi bare slutte videoen? Ja. Ja. Nå. Hej alle sammen. Husk at like og subscribe. Det her pis. Husk at like og subscribe. Ja,
Jeg håber, I nød den her video. Jeg ved godt, det var kort, men det er sådan, jeg kan uploade den. Så det kommer til at være længere, by the way. Så hvad ses, om I hammer noget der, det er en lille fucking nørd.